Den mand laver en billig begrænsning. Gider du ikke at vise den på computeren? Ja. Vi skruer det lidt nu. Vis den der. Vi gider det holde. Ja, sæt din hånd. Hallo, jeg skal også kunne være her. Ja, jeg kan være her. Undskyld. Så går man her op. Så går man her op i der. Så kan man gå ind på www.interplanes.dk. Og det er så meget godt. Men det forsvinder inden 30 dage, så man kan hele tiden. Eva, du driller. Undskyld. Nu kommer den snart. Når den er så kommet, så skal jeg nok vise dig. Så er den kommet. Ja, prøv at se. Så trykker man helt. Trykker man start her. Så skal man lige load. Prøv at se. Så kan man gøre den her. Vælge. Den der rød. Så skal den på sort. Den er på der. Ja, skal den på. Så trykker man på næste. Så man vælger den farve, skal være. Velkommen til min hjemmeside. Så skal man bare vælge det. Så ser den bare sådan en der. Nej, det ser den med over. Og så kommer man næste igen. Det er meget enkelt. Brugernavnet skal være det, hvad hjemmesiden hedder. Vores hjemmeside kommer så til Heva. Og så sådan streg C. Så det er det, vores hjemmeside skal hedde. Password det her. Så skal I jo ind. I må jo gerne komme ind på hjemmesiden. Må det ikke det? Nej, ikke. Det er jo bare, hvad navnet hedder på hjemmesiden. Ligesom du går ind på Movistar Planet. Så vil jeg ligesom, du skriver YouTube heroppe. Ja. Ja. De ved ikke det til at logge ind med. Undskyld. Den stemmer sådan noget. Ikke også? Det er ikke fedt. Det er bare for sjovt, jeg siger det. Det ved hun også godt, ikke også? Tak. Ja, og så skal man skrive sin eller gmail, eller hvad det nu er, du har. Hotmail. Eller pullermail. Jeg ved det. Alt muligt mail. Og I skal også, I kan se her, hvad det hedder. Jeg skal så Eva og streg og til, okay? Ja. Så er vores hjemmeside. Altså, nej, tak måske. Så ja. Nu. 100 kroner, nej. Det er efter 30 måneder, hvis man betaler det. Eller? Se, så vi har lavet en forside. Så laver vi en undersøgelse. Se. Så er et fotoalbum video. Og vi skal så bruge mest video.
Og som det sagt, elsker vi musik. Og laver videoer. Ja. Ja. Lubi. Du kan selv vælge, så vælger jeg bare sådan her. Building design. Og der kommer selvfølgelig nogle spil til små børn derinde. Det gør? To sekunder. Hvis du ikke kan en hjemmeside, så ordentligt. Hvor børn også går ind. Undskyld, det er bare hende, der er lidt lille. Nej, det er der ikke vil have en hjemmeside, der er ordentligt. Hvorfor vi altid diskriminerer? Undskyld, teknisk fejl. Vi laver en anden. Jeg er bare lidt slåseri. Ja, men ikke så var det sådan, at det er min Ja, og det er ikke mig, der ikke vil have spil. Vi stopper herfra, vi ses. Nej.